Ja, hej, det er mig. Hvor bliver du af? Festen starter klokken 7. Jeg er så ikke helt sikker på, at jeg kan komme alligevel. Hvorfor ikke? Jeg sidder lige og ser District Hill Street på TV Danmark. Nå. Men kommer du så ikke over bagefter? Jeg har købt en flaske Mikado. Jamen, de sender Dick Turpin senere på RTL. Du kender det sikkert. Du skal holde fest, du har ordnet fadelsanlæg, købt snacks, skaffet musik, og invitationerne er såmænd også blevet sendt ud. Men af en eller anden grund løber det hele alligevel ud i sandet. Du mangler en vigtig ingrediens. Du mangler RoboFlexness, den ultimative festmaskine. RoboFlexness er en cyborg, hvilket vil sige, at han er halvt robot og halvt flexness. Og hans unikke konstruktion gør ham i stand til at sige DAO og dermed fremkalde uforbeholdende latteranfald. Med RoboFlexness er du sikker på, at netop din fest bliver en succes. Men helt ærligt, når Dick Turpin så er færdig, kommer du så ikke over? Jo, men altså, hvem sker der noget, eller hvad? Jamen, der er ikke nogen mennesker, men altså, RoboFlexness er her. RoboFlexness? Ja? Jamen, jeg kommer nu! Jeg kommer ind lige! Jeg er der i 2 sekunder! Hej, velkommen! Hej, hvor er han? Han er lige her.